Det skete i de dage i december engang, at klimakonferencen satte Keo i gang. Nu er det jul igen. Præstedvænget er hvidt, klimakurt er et hit. Nu er det jul igen. Præstedvænget er hvidt, klimakurt er et hit. Klimakurt er cool, har tjek på miljøet, CO2-fri jul. Oksekød, dirty fat og nader. Hvad er det lige der sker? Farvel du omrulle og alt det der. Dirty står under bruseren. Om lidt vil han stikke hånden ind under formandens bruser, vende håndfladen mod strålerne og sige: hvorfor er jeres bruser altid varmere end min? Og med en sideværsbevægelse vil han kort efter stå. Nej, stop. Det er alt for meget, og det er slet ikke mandag. Okay, det er måske ikke mandag, men det er sket, og det vil ske igen, jeg ved det. Ja, men jeg tror, vi har hørt og set nok. Okay, hvad vil du så have? Skal vi bare placere dem i hver deres stol med en skål vaniljekranser og lidt sukkervand? Ja, det er uoriginal, men det er virkelighed. Det er realisme. Okay. Dirty og Kurt sidder i hver sin sofa. Om lidt vil Kurt føre hånden ud over kanten på sofaen, og med en kirurgs nøjagtighed ramme skålen med vaniljekrans, der er placeret på gulvet uden for hans synsfelt. Dufter ikke af kaffe, vil Dirty sige. Om lidt kan din skæve næse slet ikke dufte noget, vil Kurt svare. Altså, det er sgu for ordinært, det er for trivielt. Nej, det er socialrealisme. Det er jo nu, det hele kulminerer. Det er nu, at titlen giver mening. Lad mig. Okay. Dirty, vil Kurt sige. Jeg har en gave til dig. Du er sød, Kurt, vil Dirty svare. Jeg har også en gave til dig. Begge vil de pakke deres gaver op. Du er sgu for dejlig, Kurt, vil Dirty sige, mens han rister en slice af pizzaen, der åbenbarer sig i pakken. Du er sgu også dejlig, Dirty. En UFO med en matador i maven. Min yndlingspizza, vil Kurt sige. Glædelig jul, du gamle. I lige måde, glædelig jul. Ja, du har ret. Sådan skal en julekalender inde. Glædelig jul til alle jer fra alle os på Smash Nyt. Nu har jeg lige købt 1500 kvadratmeter drivhusglas, og så er det pludselig forkert. Hvad skal jeg stille op med det? Har min leverandør mjukglas må han vidst noget om det herinde? Tror du, Dirty? Tror du? Nu er det jul igen.